Hej, jeg hedder Andreas. Jeg kommer fra Københavns Vestkvarter. Jeg mener, at den udenrigspolitik, der er blevet ført under den borgerlige regering i de seneste 6 år, har været skadelig for dansk interesse. Jeg mener, at vi bør føre en udenrigspolitik, som i langt højere grad bygger på EU. Jeg mener, at de værdier, som EU står for, er der brug for i dansk udenrigspolitik. Jeg synes, at Syrien er et godt eksempel på, at man ikke bare kan nøjes med at basere en udenrigspolitik på de værdier, som USA står for, men også de værdier, som EU står for, mere bløde værdier. Jeg tror på, at med et regeringsskifte den 13. november, det vil sige en socialdemokratisk ledet regering, så vil vi få en udenrigspolitik, som i langt højere grad tjener Danmarks interesse. Det vil sige en udenrigspolitik, der bygger på EU-samarbejde, plus selvfølgelig samarbejde med USA.